Ja. Kun en minut langsommere. Ja, det er godt. Sådan. 2 mere til skift. Sidste på den der arm. Sådan. Sådan der. Yes. Pres. Så kører den bare. Så kører den. 5 igen. 16. 17. 18. 2 mere. 19. Og den sidste. Sådan der. Så skal de bare trækkes ned og tilbage igen. Piece of cake. Og afsted. Lidt mere der, så er han der tilbage. Løb, løb, løb. Kom så, helt i mål, helt i mål. Yes, Så, enough. Just keep going. Sidste kast. Sådan der. Tilbage. Ja, det er godt. Brug hele kroppen, Yes. Sådan. 20 hurtige flips. Snart færdig. Sidste kræfter nu. Kom. Kort pause. Kom i gang. 3, 2, 1, go. 1, 2, 3. Ja, det er godt. Lidt mere kraft i flippet. Der. 4. Pats. 5. Skub. 6. Skub. Sådan. God stil. 3, 2, 1, go. Kort pause. Bare få det overstået. Kom nu! God der med rotationen. Pres sådan der, ja. Yes. Sådan. Nu kører du fokus. Kom nu. Yes. 9. 10. 11. Hold tempoet. 12. 13. Sådan. 14. Hele dagen. Kom så. 15. 16. 4 mere. Kom så. 17. 18. 17. 17.
3 mere, kom så. 3 sidste, kom nu. 3 sidste, og så bare lige frem og tilbage, så er slut. 3 mere, kom. 3 mere. 3 stykker. Kom så. 1, 2, 19. sådan. 20. Forward walk. Kom så, kom så. Sådan. Kom on, det er snart slut. Det er overskud, det der. Ja. Tid! 5:41. Sådan. Kraftedeme godt. 5:41. Ja. Okay. Thumbs up. Okay. Godt arbejde. Nu bliver det Mark. Kom on, Mark. Ja.